Danmark er der rigtig mange børn og unge, der har det svært. Faktisk flere, end man skulle tro. Heldigvis er vi rigtig mange frivillige i Ungdommens Røde Kors, der kæmper for at give dem en bedre fremtid. Vi har alt fra lektiehjælp og ferielejre til chat og klubber. Og vi ved, at det gør en kæmpe forskel for børnene og de unge at møde os på vores aktiviteter. Det har bare betydet rigtig meget at møde nye mennesker. Efter jeg er på ferie på den her ferielejr, der føler jeg, at jeg har ændret mig en lille smule. Det, jeg har været en del af solsikringen, er, at jeg er blevet mere åben og mere social over for andre mennesker. De frivillige er også rigtig søde, og det er nogle gode venner, man kan snakke med alt om. Jeg tror ikke, man kan få et bedre tilbud end det her. Vi prøver hele tiden at blive bedre til det, vi gør, så vi kan nå de børn og unge, der endnu ikke har fået hjælp. Og du kan være med.